Jeg er tidligere professionel fodboldspiller og nu gigtramt. Jeg har været lam i ansigtet, jeg har været lam i benene, jeg har været blind. Jeg vil ønske, at man kunne finde en kur op mod børnegigt, og så bare hvorfor man får det. Jeg står op for min datter. Jeg står op for alle dem, der ikke selv kan. Jeg står op for min søster. Jeg står op for mig selv. Jeg står op for sklerose. Det er vigtigt, at vi får spredt budskabet så meget som overhovedet muligt.